sammen og velkommen til en ny video. Det kan godt være, at I hører mig meget bedre. Ja, det skal I være glad for. Det skal I være glad for. Og nu skal vi lige sætte alt op, men nu har Marius lige noget, som man gerne vil sige. Jeg har fået en win streak. Er det ikke sejt? Vi har fået en win streak på 4. Den har vi haft en gang, så kommer vi til at tabe. Ja, okay. Sætter lige videoen på pause, og så gør vi alt klar til den her spændende video. Og nu er den fortsættet, og nu er vi klar. Play 2v2. Nu er level 41, kan jeg se. Her, dreng, vi vil gerne sige noget til jer. Hvad er det? Det her spil er for børn. Det er det. Men det kan godt være, at man kommer til at vælge. Nu skal I være glade. Håber vi. Hvis vi får 100 likes, så laver vi en part 2. Så laver vi en part 2 på... nej. Jeg håber, det bliver griner. Yes! Hvad skal jeg tage? Jeg tager bare de våben, jeg plejer. Jeg tager også de våben, jeg plejer. Nej, jeg kom til at tage grenade. Jeg skulle have taget molotov. Lige meget. Okay, jeg charger. Jeg har skadet dem rimelig hårdt. Men nu kommer jeg med fist. Ej, jeg troede. Men prøv, her, dreng, det er også på grund af, at jeg ikke bruger det våben, jeg er god med. Det er jo god med. Det er sådan nogle hænder, Sådan. Så nu laver jeg fest. Og nu dræber jeg ham. Sådan. Hvad? Sådan. Michael, jeg vil ikke tabe. Jeg har en win streak. Yes. Michael, du gør sådan, jeg kan få en win streak måske. Ja. Det er også det, jeg prøver på. I level 47 og 54. Ja, 57. Det er det, jeg mente. Godt. Jeg er godt med skadet. Og møj. Det var en nem runde. Ja. Jeg brugte fest. Og nu har jeg et træk. Og jeg skød. Godt. Granat. Fest. Det er min nye kombo. Fordi så er de super lave HP. Til at de er klar. Brug knife. Nej. Bare. Cut. Løb. Brug molotov. Brug din molotov. Det ligner, at vi er i gang. Jeg har en kombo. Okay, så bruger jeg granat, og så bruger jeg fist. Piger og drenge. Hvorfor står han bare i hjørnet? Hvorfor står han i hjørnet? Det er det dårligste sted. Jeg spørger bare, hvorfor gør han det? Det tæller jeg ikke. Nej, det fatter jeg. Han går jo om i hjørnet. Så kan fyren. Jeg dræbte lige en med granat med første gang. Jeg skal altid bruge fist. Og altid bruge daggers. Jeg var den, der skadede mest denne gang. Heldig dig. Og du er skadet. Jeg skadede 1005, du skadede 850. Ja, men det var meget. Det er stadig mega meget. Er de søde? Er de? Hop tilbage. Vi skal spille igen. Men skal jeg goodbye. Han sender mig en friend request. I'll guess I take it. Og så sender jeg
når de er begge i livet. Lige meget. 2v2. Vi skal prøve at tage et nyt map. Jeg vil have arena. Du vil ikke tage arena? Piger og drenge, vi har fundet de rigtig gode. Det er godt loadout. Jeg tager bue, og så alle de andre stand-up weapons. Ja, jeg tager assault rifle, daggers, eller knife, og så tager jeg molotov, for nogle gange bruger jeg grenade. Nogle gange bruger jeg grenade og grenade jump. Vi kan meget gerne lave grenade jump. Jeg skulle da. Level 40? Ja, level 41. Yes! Blev viner igen. Mit gode loadout. Hvad tror du, jeg kommer til at bruge nu? Ja, det er gode loadout. Grenade jump. Det er sgu kræt ikke. Jeg tror, jeg har lige nakket en, det har med assault rifle. Wow! Nika, det er på grund af, at der er en, der har energy pistol. Der er level 22. Nå, vi flikker ham. Det der var et ret væsentligt kast. Jeg trænger i skærmen. Au, jeg er døende. Nej, du er ikke døende. Og jeg tror, der er en, der bruger energy pistols på mig. Jeg har dræbt ham. Perfekt. Det går meget overraskende. Det går faktisk. De kan nok ikke vinde imod os. Jeg har lige fundet mit bedste grind til at vinde. Grenade og fists. Au! Ja, det skal jeg. Nej, jeg har ingen HP. Hvor er han? Vi skal gøre sådan en chance til lige en live Godt. Gå for de overraskende godt. No. Nå, gør han til. Skal jeg mig god. Ja, Michael, hvad tror du, jeg gør? Gør dig god. Nakker jeg ham? Jeg nakker ham der i level 40. Ja, jeg er død allerede. Døde du? Ja. Jeg har allerede fundet den bedste kombo. Så bare... Nej! Hvad? Jeg kunne ikke sprinte. Ja. Okay, piger dreng. Nu er det alvor. Ja, nu går vi crazy. Det er mindre level end os. Og hvad tror der er en, der har RPG? Jeg dræbte ham. Ja, ej! Hvor meget HP? Han havde så lidt. Nu vil det ikke vide, hvad der kommer. Det går overraskende godt, faktisk. Ja, du. Allerede? Ja. Er hvem? Ham der med ende. Søs! Det er ham der spammeren. Piger drenge, der er en, der bliver ved med spam på os. Vi synes, det er så... Neder. Greb ikke ham der som spammer. Ja, jeg har fundet. Jeg har lige fundet. Få et liv med energy pistols. Få et liv uden legend energy pistols. Idiot. Men jeg charger nu. You are so fucked. Now. Vi kan bare rulle. Jeg kan også lave sådan. Hvor er han? Der. Okay. Nej, han bruger assault rifle. Nej, gør det der træk. Godt. Nej. Ja, jeg død. 29 HP. Han vil have voldt. Vi kan lige gjort et trickshot. Hvordan? 2 mod 1. 2 mod 1, ja.
Godt, nu bruger jeg granat. Den der gik overraskende sindssygt på. Nej, han har et C4. Han bruger C4. Han bruger C4. Det er safe, det der. Nej, det er C4. Den ligger på jorden. Kig, nu er han nede på jorden, ikke også? Så bruger jeg fest, så når han er deroppe, ikke også? Så bruger jeg handgun, okay? Det er min plan. Jeg bruger næsten aldrig bruge mere, fordi nu har jeg fundet sådan en god kombo. Ej, det går overraskende dårligt nu. Nå, hvordan? Hvad laver du? Jamen, du laggede. Så sådan der... Den er tomme, lille. Jeg skal lige stop spamming. Så jeg skrev bare lige, stop spamming. Jeg er level 30. Men du har alt for den her video. Vi ses. Hej.